Hvad fanden skal vi her? Vi skal jo lære spansk i dag, Peter. Okay, vi tager bare det nemme først. Hola, Pedro. Hola, Lisa. Jeg er sulten. Er du sulten? Ja. Altså, vi kunne bestille på spansk? Ja, ja, det bliver vi nødt til. Jeg er klar. Okay, Auto King. Okay, er du klar, Peter? Okay. Hola, bienvenido a Burger King. Okay, Så kan vi også køre ind og spise det. Jeg er helt forfavset over, at vi har fået det i stedet. Ja, det er stærkt.